skal bare tage den op, og så lave sådan en bue. Sådan op, og så lave sådan en bue. Ikke sådan hårdt. Bare tryk B. Det kan jeg selvfølgelig også gøre. B. Hvor B? B. Og nu gør du med til hurtigt. B. Mens B. vi spiller. Næste. B. Nej. Jo. B. Nej. B. Så er det ikke det med. Ej, det er bare løgn, Sofia Slet. Ej, jeg tager. Går han så på gymnasiet, kender? Han skal på gymnasiet nu efter sommerferien.